I got 99 problems. Ja, velkommen til Stenbro Kælderbryg, som I kan se her i gang med at brygge nikotin er faldet på en mørk hvedøl. Og det der er sket til videre, det er, at vi har vasket udstyret ned. Nu er vi i gang med at få noget vand op på en vis temperatur. Det skal lidt langsomt i, så det ikke tager for meget temperatur. Så nu skiller den ikke sukker. Vi er færdige med mæsken. Pillet mælken ud af urten. Skal vi have gryden op at koge. Og så skal vi til at tilsætte noget olie. Vi skal tilsætte det, der hedder klar urt, som gør øllen klar. Det er til at gære derefter. Og hvor fanden kan vi drikke den? Ja, om en 7 uger. 8 uger. Går ikke. Lidt når den begynder at boble, så skal vi have humlen i. Og venner, humlen det er det, der giver bitterheden. Det er bare en sød sovs. Så har vi lige 1,5 time med det projekt. Og så skal vi til at gære. Så skal vi være fulde. Og så skal vi over til FCK. Even though I'm broke, I got a six-pack of beer. Vi er bare ved at rengøre flasker, så vi kan fylde vores guldbajer på flasken. Det skal være kolde, ikke? Det lyder allerede som en festlig afslutning. Mr. President, no.